Michael Drewsen, Silkeborg bys grundlægger. Vi har valgt at arbejde med statuen af Michael Drewsen, fordi han historisk set har været med til at skabe Silkeborg by. Statuen af Michael Drewsen er placeret i hjertet af Silkeborg by, som ses her på kortet. Hans Peter Pedersen Dan, eller H.P. Pedersen Dan, er en dansk billedhugger, som også er kendt for blandt andet statuen af Michael Drewsen. H.P. Pedersen Dan er også manden bag Holger Danske, som står på Kronborg Slot. I 1844 anlagde Michael Drewsen Silkeborg Papirfabrik, som alle dage har været centrum i Silkeborg by. Byen er vokset op omkring papirfabrikken. Efter datidens målestok var det et gigantisk industriprojekt med moderne maskiner, som ved hjælp af vand fra Gud og nåden omdannede gamle klude til det fineste hvide papir. Kvaliteten den var så høj, at Nationalbanken i 50 år brugte papir fra Silkeborg Papirfabrik til danske pengesedler. Årsagen til opførelsen af statuen var, at folket i Silkeborg ville vise deres respekt til Michael Drewsen, fordi han havde gjort en masse for Silkeborg by. Her på billederne ses noget af området omkring papirfabrikken, som står den dag i dag. Vi mener, at statuen er kunst, da den ikke har nogen abstrakte elementer i sig. Altså enhver vil gå hen og se, at det er en statue, Michael Drewsen. Ikke fordi de kender ham, men simpelthen fordi man kan se, at det er en mand, der illustrerer. I forhold til Asger Jørgens værker er det mere håndgribeligt.